Landsholdet i militær femkamp er i Skåne for at deltage i de nordiske mesterskaber. Militær femkamp er en af de vigtigste sportsgrene i forsvaret, fordi de fem discipliner, skydningen, forhindringsbane, håndgranatkast, vandforhindringsbane og terrænløb, også kan gøre udøverne til bedre soldater. Landsholdets sikreste medaljehåb er Sara Jallager, der er tilknyttet hjemmeværnet. Jeg forventer, at hun rydder hele bordet, og hun går op og tager guldmedaljen. Det er skidt godt. Tak med. Så prøver jeg tangering af BR. Man kan sige, at det er den første disciplin, og der er næver på. Og så i dag så blæser det en sidevind, og det er på 300 meter, hvor det normalt er på 200 meter, vi skyder. Så det er lige et par ekstra dimensioner, der gør det rigtig svært. Men hun er kommet godt fra start og har gjort det helt fantastisk. Anden disciplin er den berygtede forhindringsbane. God fart! Ah, det er lækkert, så! Den tidligere danske verdensmester i militær femkamp, Brian Dåsbjerg, er assistenttræner på landsholdet. Og så skal du fart på! Kom nu, langt løbestykke! Kom så! Sådan der, så! Super stærkt! Og kæft, hvor er det godt løbet! Sådan! Ej, hvor er du lækker! Sådan! Og videre! Kom så! Og videre! Og det er en super mellemtid, så! Stærk løbet. Jeg synes jo, det er fantastisk. Altså, jeg er jo... Jeg mener virkelig oprigtigt, det er så fedt at se hende præstere. Og jeg bliver virkelig glad, og det er virkelig fantastisk. Men jeg kan også mærke, at jeg bliver mega nervøs, når jeg ved, at hun skal ud og præstere, fordi jeg ved, hvordan det er at stå derude og være favorit og skal levere og være bedst, når det gælder. Det pres, hun er under, det er helt enormt, og det er så der, hvor man kan sige, at jeg forhåbentlig kan byde ind med noget erfaring, og hvordan har det været at stå derude selv. Og... Kom nu! På mesterskabernes anden dag begynder atleterne med det teknisk udfordrende håndgranatkast. Her tangerer Sara Jallager sin personlige rekord, og hun fortsætter de fine takter på vandforhindringsbanen. Hvor siger det stort? Yes! 1, 2, 3, vaskelighedtæsk! Kom så. Mesterskaberne skal afgøres med terrænløbet, der foregår ved Citadellet i Landskrona. Hun ligger jo rigtig godt. Hun ligger jo på en førsteplads, og hun er så langt foran, 6 minutter foran nummer 2, som er Johanne, som også er dansker, som ligger 3 minutter foran nummer 3, så både Sara og Johanne ligger fuldstændig urørligt. Der er ikke nogen, der kommer op. Sofie snupper bronzemedaljen, så de danske kvinder går rent bord med guld til Sara Jallager og sølv til Johanne. Altså, jeg løber 15.05 her på de her 4 km, så jeg tror, det kommer op på de her 5.386-87 stykker. Så det er personligt bedst med små 3-4 point. Jeg ville rigtig gerne have været over de 5400, men der er ikke langt endnu, så det skal nok komme. Der er større spænding i mændenes terrænløb, hvor Nikolaj er med i kampen om medaljer. Nikolaj, han ligger på en tredjeplads nu her i nordiske klassement. Og det skal blive spændende, fordi vi har en svensker, som er godt løbende, som starter 20 sekunder efter Nikolaj i dag. Og det bliver spændende. I stedet for at forsvare bronzemedaljen, lykkes det Nikolaj at vinde sølvet. Næste udfordring for de danske militære femkæmpere er VM i Østrig. Der er stadig flere steder, hvor jeg kan hente nogle point, og hvor jeg ikke har helt levet op til mit bedste. Så der er stadig nogle point at hente, og det håber jeg, at det kan lykkes til verdensmesterskabet her om halvanden måneds tid, cirka er det. Tak.